Og her ser vi så et par øjne. Hvis det er, at du lige kigger til din højre side, så kan vi se, at øjet flytter sig. Hvis du så lige kigger til din venstre side, kan vi se, at det også flytter sig. Prøv at kigge op en gang, og ned en gang. Det, der får øjnene til at bevæge sig, det er den muskel, der sidder rundt omkring øjet. Der er muskler, der hiver i den ene side og i den anden side. Hvis det er, at du lige følger den her genstand, kigger til den ene side, tættere på. Sådan der var en genstand her. Så kan man se øjet, og så kan følge en genstand. Yes. Hvis du nu tager din ene hånd op foran det ene øje, så bliver der altså mørklagt fuldstændig. Ja. Og prøv at gå lidt væk igen på den der. Godt. Hvis vi nu fokuserer på det ene øje, det vi kan ses på pupil, så er den størrelse, vi nu har, i det lys, vi nu har. Men hvis det så er, at hånden flytter sig nu, prøv at fjerne hånden, så kan vi altså se, at pupillen den var stor under mørke, men blev altså mindsket lige med det samme igen. Nu vil vi gerne demonstrere, hvordan tårekanalerne fungerer. Tårekanalerne er der, hvor fingeren lige nu er. Yes. Og nu vil vi få pigen her til at græde. Vi kan ikke se, du græder. Ja, det gør man nu. Ja, der kommer mere og mere væske ned over øjet. Hvis det lige er, vi holder her en gang, så kan vi se, der hvor fingrene er nu, prøv at komme tættere på med kameraet, at der er sådan en lille prik der. Og det er altså der, vi kan lidt kalde det afløbet i kloakken. Det er altså der, hvor al væsken den løber ned, hvis den ikke løber ned over kinden. Alt det, vi ser uden omkring øjet her, det er fedt og muskler. Og det, vi ser lige der, det er altså blinkehinden. Man kan sige, at øjet har to poler. En her, hvor pupillen ses. Den anden pol er der, hvor synsnerven er. Synsnerven er altså der, hvor synet går til hjernen. Øjet befries nu for muskler og fedtvæv. Nu skæres hornhinden af. Hornhinden, det er den, der beskytter øjet, og som hjælper med at fokusere lyset til et billede. Her ser vi hornhinden. Her ser vi glaslegemet, der kan presses ud og lige hjælpes her med en pincet. Glaslegemet er klart, så lyset kan komme igennem. Glaslegemet holder øjet udspilet og nethinden på plads. Den er meget stor. Wow. Nu prøver vi at få linsen ud af glaslegemet. Vi presser. Smuttede linsen ud. Ligger linsen her. Ups. Her ser vi linsen. Linsen stiller billedet skarpt, og den fungerer som et forstørrelsesglas. Ja, den skal noget mere herovre. Det er det der med, at så får den ned i vand, så er der vand på begge sider. Og det bliver sådan noget lort, når man går på land. Det bliver jo meget nærsyn.
Her har vi forsiden af øjet. Vi klipper nu op mellem de to poler, så vi følger ekvator rundt. Altså så MDMA er det samme som ecstasy eller noget? Det må jo være der. Det vil være en led eller sådan noget. Sådan der. Og her kan vi nu se nethinden og Overhænden? overhænden. Har du slukket? Nej, der er ikke. Ej, Thomas. Okay, det er noget fremstilling.